Og velkommen til Sørensen Transport og Handel. Jeg vil lige præsentere vores selvhenterplads heroppe for jer. Som I kan se, jeg lægger rundkørselen lige hernedenfor, og Max Jessen lige ved siden af. Så står I og skal til i haven her, nu når foråret det begynder at kalde. Ja, så kan I komme til Terndrup og hente, hvad I skulle bruge. Det kunne blandt andet være den sorte stenmel, vi har her, der er perfekt til at feje ned mellem fliserne, eller den grå stenmel har samme funktion. Derudover så har vi også stabil grus. I vores blå container, der finder I brosyre, og I finder også almindelig cement, til hvis I lige skal have støbt et bitte projekt. Derudover så har vi vores vasket ærtesten, og der er støbemix. Vasket ærtesten er perfekt til indkørslen. Det kan være, at den skal suppleres op, eller I har et bed, der skal lægges lidt i. Støbemixen er rigtig god til små støbeprojekter. Og derudover har vi vores vasket sand. Vasket sand er perfekt til sandkassen. Det kan børstes lige af. Det indeholder ikke ler eller noget. Rigtig godt til at feje ned mellem furerne på fliserne også. Eller pudsning. Det kan også være, at I skal blande noget cement. Der er det også ideelt. Så har vi vores flisesand, der indeholder lidt ler. Flisesanden er perfekt til, hvis man skal i gang med belægningsopgaver, eller noget, der skal stampes op. Så har vi herhen, der har vi vores grå granit. Og grå granit og sort granit, som vi også har her, de bliver kun leveret ud med maskinen med vægt på. Og der bliver afregnet heraf. Dernæst, der har vi vores harpede muljord. Det er rigtig planteskolet muljord, uden sten og en masse ukrudt. Det er virkelig et lækker muljord, lige til bedet. Vi har også spagnum. For at finde sig næ, så skal rhododendron bedet have en ny gang spagnum i. Så er det også her. Derudover har vi en ren og lys savværksflis. Super til at bede. Rigtig lang levetid. Og så har vi vores sort granit herovre. Jeg håber, I tager godt imod det her. Det er åbent 365 dage om året, 24 timer i døgnet. Så når du har tid, så har bunkerne her også tid. Husk at ringe til os angående granit, så vi kan lave en aftale, og vi kommer ud og hjælper jer med at få læst på jeres trailer.